til så mange mennesker, der har været på vippen til stress. Og alle uden undtagelse, har forbrudt sig mod mindst en af dem her. Så stress kunne også betyde selvlæring. Hvad vidste jeg ikke om mig selv, som jeg er nødt til at lære? For eksempel, er jeg måske mere optaget af at få anerkendelse og ros, end at få en rimelig tidshorisont på det, jeg skal lave. Træne mig selv i at gøre noget, der støtter mig bedre. For eksempel sige nej, hvis jeg ikke kan nå det, i stedet for at sige ja og vide, at jeg kan ikke nå det. Reflektere over, hvad er det, jeg gør, når jeg får, som jeg har det. Mange stressede personer kan overhovedet ikke reflektere over noget som helst. Empati. De kan hverken mærke sig selv eller andre. De kan overhovedet ikke mærke, hvordan noget mærkes, fordi de har helt glemt at mærke efter noget som helst. Søvn. Rigtig mange unge mennesker sover alt for lidt. Og man kan blive stresset alene af mangel på søvn. Det er der masser af undersøgelser, der viser. Og så selvkærlighed. Er vi så optaget af at præstere og være en succes og blive til noget, at vi helt glemmer og mærke, hvad vi har lyst til og hvad der vil glæde os selv? Så hvis nu stress i virkeligheden bare betød, at vi skulle kigge på en af dem her og gøre noget mere af det, så ville det måske slet ikke være så farligt. Så ville det måske i virkeligheden være en gave til os om at se og få lært noget mere om os selv.